Jeg har valgt Suspekt og deres album Prima Nocte. Prima Nocte på latin betyder første nat, og det gør det, fordi de kører middelaldertema, og første nat skal henvises til, at det er adelens ret til første nat med sognets jomfruer. Og de har valgt at køre, med det her tema har de valgt at køre lydfiler igennem stort set næsten alle sangene, mange sange. Fra filmen Vredens Dag fra 1943 af Carl Dreyer, og det handler som selvfølgelig om kærlighed og heksejagt her i Danmark. Suspekt er en gruppe bestående af 3, og de er alle sammen opvokset op i Albertslund her i Nordsjælland. Det er deres 3. album ud af 5, og de har været i gang i 15 år sammen. Genren det er horrorcore, eller hardcore, men horrorcore er lige en tand hårdere i tonen og mere dyster. Og man kan sige, at man skal i hvert fald have den her, det er med ungdoms kronologisk genre, kan man også sige, altså sprog. Man skal have en vis forståelse for det, for man overhovedet kan forstå og har lyst til at høre teksterne. For eksempel har jeg taget et ud her, hvor der står: alt det pis, vi havde sammen, startede som noget, der ikke kunne vælte. Og pis i den her sammenhæng skal faktisk forstås som en positiv, og det, selvom det er et negativt ladet ord, og det er jo også en konnotation, det er jo ikke, pis er ikke noget med urin at gøre, men et slang, man bruger i dag. Og den her, for du kunne have blevet gravid med vores barn i dag, men du valgte at fucke af og skride. Så man skal også have en vis forståelse for det her låneord, de har brugt for det amerikanske fuck off. Og de er der en gang imellem i teksterne også. Der er 14 sange på deres album, hvor de fleste af dem handler om det her liv, de havde i Albertslund sammen, om det her. Selvom Albertslund er kendt for at være et fint sted, så var de i et hårdt miljø. Og der er sange om minderne derfra, sammenholdet de havde sammen, og livet før pladen. Men der er også rigtig mange sange om med seksuel, for det meste lidt undertrykkelse af kvinden, at de er virkelig grove i dem. Men det er meget typisk Suspekt at være, selvom de har udtalt sig, at de faktisk er rigtig glade for de her kvinder. Men de her kvinder, de henvises til tit i sangene, er for dem her groupies, det kalder man dem der bare er sammen med dem, fordi de kendte. Og der har de blandt andet lavet en sang, der hedder Din største fan, som handler om en pige, der bare har gået til dem fra den ene til den anden. Der er 2 sange, der skiller sig rigtig meget ud, og det er Rådne Minder og Amor Infeliz. Og Rådne Minder beskriver de en følelse af en depression, en af dem har, og den er meget hudløs og helt udenpå. Og ellers så har de nemlig den her facade, de er jo lidt hårddrikkende, de er ikke så meget med følelserne at gøre. Men det er der altså i den her, og det samme med Amor Infeliz, de er også ret blottet i deres følelse. Og der er det den, jeg netop har taget. Og igen, som du kan se, så er der Prima Nocte, Numero Uno, og Amor Infeliz, som er latin. Igen det her middelalder tema, de har valgt, nogle af sangene skal have. Amor Infeliz betyder ulykkelig kærlighed på latin, og sangen handler om kærestesorger, altså at hans kæreste har stået op med ham. Og den beskriver den her depressive følelse ved kærestesorger og selvbebrejdelsen og savnet til hende. Selve teksten har en intro, som jeg også vil kalde for en strofe, men en lille intro. Og så har den 2 strofer og et omkvæd, der kommer igen 2 gange. Og det der er egentlig ved de her strofer, det er ubunden form og frie vers. Og det er det specielt, fordi at det består egentlig af, et vers kan bestå af 9, 16 eller 20. Og det gør den sådan meget personlig, og man bliver lidt nysgerrig, fordi man ved ikke, hvad der kommer næste gang, og hvordan rytmen helt præcis er. Og det gør den også en lille smule usammenhængende, men jeg tænker, at den har god balance til, hvis man tænker på at referere til den følelse, han har, når han er depressiv og ked af det, at det er også lidt usammenhængende, så det passer det rigtig godt sammen med. Introen, eller strofe 1, handler om, at han er vred, han er forvirret, han er ked af det, og ikke mindst så elsker han hende. Og det gør han til udtryk i, at han skriver for eksempel her til sidst: for du kunne have blevet gravid med vores barn i dag, men du valgte at fucke af og skride. Og det er en ret stærk
stærke ord, og især fra en mand af. Og igen, som vi snakkede om før, er der både pis og lort, som egentlig er en konnotation for ikke afføring, men for noget andet, hvor pis skulle forstås som noget de havde i forhold, et minde, noget godt sammen, og ville fucking aldrig ønske, at mit liv skulle ende med alt det her lort, og lort skal forstås som en dårlig, træls situation. Og jeg har understreget alle de her, hvor rimelig de rimer med sort streg, og der er blandt andet en masse enderim, som får sangen til at lyde rigtig godt og giver en god rytme. Og så har de låneord, som jeg har streget ud med grøn, fucking og fuck af. Og noget af det bedste, jeg synes der er i, det er, at den her døde metafor, de har lavet om, som hedder synger på sidste vers, der har de lavet den om til på tv-mastens sidste trin, som altså så er man ved at være færdig eller langt ude. Strofe 2 handler om, at han ingenting har nu, efter hun har smidt ham ud, og han er hjælpeløs, og han står alene. Og det beskriver han rigtig godt ved den følelse ved at skrive, men hvem ved, en dag vil de se mig. Prøv at hænge dig selv, så ved du, hvad jeg mener. Så han har det virkelig dårligt. Men jeg synes generelt, at der er en masse gode enderim heri, men de har generelt et højt teknisk niveau af rim. De har sekvensrim heri, som hæde og ræde, skade og gaden, og versrim som herre og være, treledsrim, seng, kvem, hjem, paraply, ly, by, og enderim, forbi, cykelsti, gjort, lort, og det giver en rigtig god rytme og et rigtig godt flow i hele sangen. Og der er også den her selvbebrejdelser i, hvor han siger, at det er det, jeg fortjener, der er en grund til, at hun skrev. Jeg har også streget det her ud med ingen penge, ingen kvinde, ingenting. Det klinger rigtig godt. Så har vi omkvædet, som bliver sunget 2 gange det vil sige 4 gange bliver det egentlig nævnt. Og igen har vi nogle rim her i, både parrimer og sekvensrim og enderim. Og der beskriver han den her følelse af, at så kunne du givet du var her nu, så kunne du føle med mig. Og det han mener, det er, at han er måske dårlig til at sige det mundtligt. Men altså, hvis han nu var her, så kunne hun i hvert fald se, at han havde det virkelig dårligt, og det var fordi, han følte det her for hende. Og når han siger, at jeg vil tage din hånd, så kunne jeg dø med dig. Det er igen en virkelig sej metafor, synes jeg, de har lavet om. Fra til døden jeg skiller, så har de lavet den om til, så jeg kunne dø med dig. Ja, og han erkender også her til sidst, at når han synger, vi kommer aldrig tilbage. Han ved godt, det kommer ikke til at ske. Han kan gå tilbage igen. Jeg har streget det sidste omkvæd, og jeg har igen streget alt det grå ud. Det er en ren følelse, han beskriver. Men her i den her, der har jeg både fundet de her rim, men jeg har også fundet nogle sematiske felter, hedder det ja. Og der er det faktisk gået over, hvad kan man sige, noget med kristendommen at gøre, måske en lille smule. For der er djævelsk fart, og djævlen snyder mig, og syndflod af løgne og opstået forsøget. Det kan jo godt henvises lidt til det her middelalder-tema, hvor man også får trone. Han ender teksten ud med, efter han har depressionen her, kan man sige, at han maler billeder af dig, så den ender egentlig med, at han bliver ved med at tænke på hende inde i hans hoved. Hvad jeg fik ud af tekst, jamen altså, jeg synes den var god, altså det var en god beskrivelse af den følelse, og det var nogle virkelig gode rim, der passer rigtig godt sammen. Der er kun et sted, hvor jeg synes, den blev lidt forbi, det var, han synger, jeg kunne skrige det sidste ud på en cykelsti, og det skulle rime på, at det hele var forbi. Cykelsti er måske ikke så kreativt. Jeg synes, det er nogle rigtig, rigtig, rigtig gode metaforer, de har lavet om, nogle døde metaforer, de har givet nyt liv. Og man kan sige, at temaet igennem passer rigtig godt, at hvis de skal bruge det her med Vredens Dag, jamen, så handler det her, tekst jo også om, ligesom det gør i Vredens Dag, hvor i Vredens Dag handler hun om, at hun træffer et forkert valg, og det ender ud i en rigtig skidt situation for hendes vedkommende til døden til følge. Det ved man jo ikke, om det ender her. Det tror jeg så ikke. Det ved vi, det ikke gør. Så et rigtig godt, med nogle virkelig seje metaforer, de har lavet om, synes jeg.